Der er vi klar til kamp nummer 32, en U1-kamp på 4x2 minutter og op til 58 kilo. Og i rødt hjørne har vi Elfi Phillips fra Tiense. Og i blåt hjørne har vi Sara Nielsen fra BK Kvik. Ring fri, sekundant er ud. Anden omgang. Sådan, kom så, Sara, kom så. Hvor er den højre, Sara?
Det er 32 lige færdigt. 32 lige færdigt, ja.
Og vi har en vinder, sekundens opgave i tredje omgang, så guldmedaljen går til Rødbjørn, Elfi Phillips, Tiense PC. Og sølvmedaljen går til Sara Nielsen, BK Kvik.